Det er et svært spørgsmål. Altså, nu har jeg selvfølgelig ikke haft så mange trænere igen. Men på de her få år her, der synes jeg i hvert fald, at Lars har lært mig utrolig mange ting. Og derudover så også Per Andersen fra U18 og U19-landsholdet. Det er to trænere, der har virkelig givet mig nogle redskaber, som jeg kunne arbejde med. Og det er nogle, jeg har rigtig meget respekt for. Nu er vi så stoppet med at arbejde sammen med Per her, efter vi kvalificerede os til EM. Så det er også en træner, jeg vil komme til at savne, men så er det godt, man har Lars stadig i hvert fald. I første division, det er svært at svare på. Altså der er faktisk en rigtig god angriber. I hvert fald AC Horsens, de har jo en del gode. Silberto, han synes jeg er en rigtig god spiller. Men derudover så, da vi var til eliterunde her med U19, der spillede vi mod Serbien. De havde også en super god offensiv midtbanespiller, og det må være en af de to, der har været det bedste. Rent forsvarsmæssigt og definitivt, der har det været mod AC Horsens på udebane. Der synes jeg spillede en rigtig god kamp. Altså det var sådan en kamp, der var sjovt at være forsvar i. Altså der var masser af udfordringer, og vi holder dem for at score clean sheet. Så det må være i hvert fald den kamp. Ellers så synes jeg også den første kamp mod Roskilde. Der havde et skud på overliggeren og nogle andre gode forsøg, og den kamp, den tænker jeg i hvert fald også tilbage på, og synes, at det går en god figur. Jeg ser VFF som en satsligaklub. Det er selvfølgelig en proces, vi er inde i nu, hvor vi prøver at komme tilbage i Superligaen, og jeg er sikker på, at når vi først kommer tilbage, så bliver vi deroppe. Altså jeg tror ikke, det bliver noget problem at holde sig deroppe. Det er mere bare det her med at komme igennem den her første division. Det er lidt det der udfordring lige nu. Så det er selvfølgelig det, vi tænker på, men jeg ser helt klart Viborg som en Superliga-klub, også om 10 år. Når man tæller fra Viborg og omegn, så har man selvfølgelig nogle følelser for klubben. Altså jeg har i hvert fald fulgt klubben igennem mange år og altid støttet dem, så der er selvfølgelig nogle følelser indblandet. Og så også når man kender mange i Viborg, altså ens venner her, og så videre, man kender dem omkring klubben, så ved man også, hvor meget det betyder for dem. Så det spiller selvfølgelig også ind, og det gør, at man har nogle helt specielle følelser involveret. Altså der vil jeg først nævne mine forældre i hvert fald, og for eksempel min storebror. Altså mine forældre, de har altid bakket mig op i de valg, jeg har truffet, og min fodbold, og det gør de stadigvæk. Så jeg vil ikke sige uden dem, at jeg ikke kunne stå her, men altså, det er i hvert fald dem, der har hjulpet mig og støttet mig, i hvert fald også i de tider, hvor det måske ikke går så godt, fordi dem er der selvfølgelig også mange af i fodbolden. Blandt andet under skadesperiode og så videre, så er det dejligt at have nogen, der støtter ind. Og så, som jeg sagde, min storebror, som har givet konkurrenceevne. Nu har han så selv lige stoppet med at spille, men han har altid været der for sådan at piske efter mig, så han har fået mig til at yde mit bedste i hvert fald. Det er jo et svært spørgsmål, jo. Altså, jeg er rigtig glad for at være i Viborg, men altså, jeg kan selvfølgelig også godt tænke mig at spille Superliga. Det er jo ikke min ambition at spille første division resten af mit liv, men altså, om der er en eller anden speciel klub, det ved jeg jo ikke. Altså, jeg ser helst til at spille i Viborg i Superligaen, og så har man altid drømme om at spille i udlandet, så det vil jeg nok måske foretrække, i stedet for at løbe i en anden landstrøje. Altså først og fremmest inde på banen, altså synes jeg, at jeg altid kæmper og gør mit ypperste, og jeg giver den fuldt ud til træning. Altså det tror jeg, det er det vigtigste, fordi det er jo, altså man bliver målt på resultater, og resultaterne det får man oftest via hårdt arbejde, så det er helt klart den måde. Men selvfølgelig også skal man opføre sig ordentligt uden for banen, det skal alle normale andre mennesker også gøre, så det er ikke fordi der er så meget andet til det, synes jeg. Jeg tror, altså det ligger naturligt til mig et eller andet sted at være en leder på holdet, og så selvfølgelig også fordi, at jeg har, som jeg sagde, de her følelser forbundet,
og hårdt arbejde. Altså man ved, der kommer altid en stabil indsats fra min side. Altså, der er nogle kampe, hvor det ikke kører så godt, men der har altid været hårdt arbejde og et højt bundniveau. Så det må være derfor. Jamen, det er selvfølgelig, at man har hjertet med. Det tror jeg, det er meget vigtigt. Og så også, at man ja, som jeg sagde før, en spiller, man kan stole på, en der leverer. Så en, hvor medspilleren har respekt for en. Altså, det tror jeg, det er meget vigtigt, og det er selvfølgelig også en udfordring nu, når jeg er en ung anfører. Eller i hvert fald midlertidig anfører. Jeg skal ikke gøre det til det helt store. Men så tror jeg, det er vigtigt, at de andre har respekt for en, og det håber jeg regner med, at de også har. Altså, fordi jeg synes jo, som sagt, at jeg spiller stabilt og går forrest. Ja, men det er der selvfølgelig. Altså, i den alder, hvor jeg er i, der er der selvfølgelig mange danskere, det er kulturen, at man går meget i byen og så videre. Så man kan sige, at det der selvfølgelig, det må jeg ikke give afkald på, men det er ikke noget, jeg sådan er om over på nogen måde. Altså, jeg får nogle andre endnu større fede oplevelser. Men ellers, udover det, så synes jeg ikke, det er fordi mit liv er så lukket. Altså, jeg laver mange andre ting end at spille fodbold. Og det kan selvfølgelig være nogle gange, hvor man er forhindret i at tage til en koncert eller et eller andet, hvad man nu interesserer sig for, men altså, jeg synes, jeg oplever en masse ting ellers. Altså Viborg selvfølgelig, men alle har jo en stor udlandsklub, man holder med, og det er Liverpool, hvor jeg altid har fulgt med og sådan, i hvert fald hævet på dem, og jeg tror, at det stammer fra min far, han holdt med dem, så er det bare sådan meget naturligt, så skulle jeg også have med dem, selvom det ikke har kørt så godt her de sidste 20 år. Så, men der var den der Champions League, som selvfølgelig har gjort, at det har været lidt sjovt at have med dem, men det holder jeg i hvert fald fast ved. Jamen altså, jeg tror ikke, at der kommer de store overraskelser på det her VM. Jeg tror at Tyskland og Spanien og så videre, det er dem, man skal holde øje med. Men spillere, der er mange at vælge mellem. Jeg tror, at man kan bare vælge en fra det spanske landshold, så tror jeg i hvert fald, at der er sikkerhed for en god underholdning. Meget sjældent i hvert fald. Jeg er godt nok en af de eneste, der ikke rigtig gør det. Men altså, jeg spiller lidt andre spil, FIFA for eksempel, i stedet for. Altså, jeg håber selvfølgelig, at jeg kan leve med fodbold i de næste mange år. Men lige hvad jeg vil lave, det er sådan lidt svært. Altså, man har selvfølgelig nogle idéer om, hvad man for eksempel kan uddanne sig til. Men jeg tror først, at jeg vil rejse en hel masse og opleve verden, før jeg begynder at gøre karriere og andet.